velkommen til programmet. Det er Thor, ikke detektor. Mit navn er Thor, og i dag skal vi snakke om personliggørelse af politisk uenighed. Det er, når en politiker gør det personligt over for den anden politiker, fordi at den anden politiker er uenig med en. Et eksempel på dette, det vil være diskussion mellem Mogens Glistrup og en dansk indbygger fra ghettoen. Fremskridtspolitik, det er altså, at alle indvandrere og alle de her muhammedanere, som er kommet herop, om de er første generations, eller anden generations, eller tredje generations, det er lige meget. De skal sendes hjem, hvor de kommer fra, og det skal være lige nu, fordi de er nogle labander og nogle svumpukler. Og det eneste, de er kommet herop for, det er at tage vores arbejde. Så du siger, at jeg er en skumpukkel og en laban, selvom jeg er lige så dansk som du er. Vi følger de anden generations indvandrere. De er kommet til det her land med muligheder, frihed. Og jeg er lige så dansk som du er. Jeg er dansk statsborger, bare fordi jeg har en anden hudfarve. Så betyder det ikke, at jeg er mindre værd end dig. Og jeg skal heller ikke sendes hjem. Du kunne lige så godt sendes afsted til et eller andet ukabukkerland. Her gør den unge ghettoborger det så personligt ved at bruge sig selv som et eksempel over for Mogens Glistrup. Så alt for denne gang fra. Det er Thor. Følg med næste gang, når vi igen skal snakke om ligegyldige ting.